Alle sammen, velkommen tilbage til min Euro Truck Simulator 2 Let's Play, hvor det selvfølgelig gælder om at få de største og de bedste lastbiler købt, og få dem prøvet af, og få dem malet i nogle flotte, flotte farver. Vores sidste indkøb, det var den her dejlige, dejlige Volvo med 500 heste, står der på den. Boogie. Og en lille tank. Hvilket vil sige, at vi skal ind og tank en del gange, når vi er ude at køre. Jeg er, som I kan se, havnet i Odense igen. Og det er, fordi min lastbil, den blev leveret lige nøjagtigt herude på fliserne. Eller på i mudderet, vil jeg nok nærmest kalde det lige den her tid. Og den er jeg kørt ind, og så har den stået herinde, og så har jeg gået og beundret den lidt. Og jeg har kigget lidt på den, og jeg synes faktisk, den er mega, mega lækker. Og jeg har fundet en tur til den. En ganske, ganske lille tur her til at starte med, hvor vi egentlig skal over i en... Eller over til en virksomhed herover i Odense. Og så skal vi egentlig bare trille en lille bitte tur til Kiel med en dobbelttrailer. Jeg er sikker på, at Volvoen den sagtens klarer turen derover. Eller derover og derned med dobbelttraileren, fordi der er ikke så frygtelig mange tons, vi skal have slæbt rundt på. Det er øs regner, som I kan se. Det er en lidt træls. De vejene, de kan blive en lille smule glatte. Vi skal til højre her. Og så skal vi til højre her i lyskrydset. Når der forhåbentlig bliver grønt snart. Sådan. Den kører mega godt. Så ja, jeg skulle lige være sikker på, at gearne de nu også lige sad der, hvor de skulle. Så må vi nok hellere starte i det små. For ikke at overbelaste. En hel masse. Så op over her, så skal vi jo selvfølgelig... jeg tror, det er lige over på den anden side af motorvejen, det er jeg sikker på. Vi har sikkert været derovre mange gange før. Og jeg har fået tændt vinduesviskerne, som vi kan se. Det er undervendigt med det her frygtelige vejr, vi har. Men sådan er det, selvfølgelig. Vejret kan vi jo ikke... er vi jo ikke herover i Danmark, der har det jo med at regne ret tit. Så det kunne jo godt være, at der ligger en eller anden meteorolog inde i spillet, der lige nøjagtigt ved, hvornår vi har regnvejr i Danmark, og hvornår vi ikke har. Det er, at jeg synes, det regner hele tiden, når vi kommer til Danmark. Det gør det så ikke, når vi kører rundt i alle de andre lande. Og det gør det engang imellem, men ikke ret tit. Så venter vi lige igen, så kan vi egentlig godt starte i tredje og køre over. Så er det jo lige herinde til venstre. Jeg tror, var det ikke herinde, vi hentede vores aller første læs. Det tror jeg faktisk, det var. Med vores gamle DAF. Det er lidt sjovt lige at komme herind igen. Og tale med den. Så er det lige spændende, hvor jeg lige finder den trailer hen. Nu skal jeg ud i det regn her. Tale med ham derovre. Det er en lille smule træls, men sådan er det nogle gange. Sikke møgvejr. Når ham der, han må vide et eller andet om, hvad jeg skal. Han står faktisk og ligner en, der venter på, at lige kommer hen og spørger ham ad. Ja, han vidste det godt, og han grinede lidt af mig og sagde god fornøjelse, da han viste mig, hvor traileren den stod henne. Og det kan jeg egentlig godt forstå, at han gjorde. Fordi han står herhenne, og det er der egentlig ikke så store ben i, at den, hvis det ikke har været, fordi at det er den, der står lige nøjagtigt foran os. Hvad foregår der her? Hvis jeg nu lige kører hen og vender. Det kan også være, at den er nemmere at trække. Det var ikke nemmere at trække den anden vej ud, for der holdt sådan set også en lastbil. Nå ja, det jeg må prøve at se, om jeg kan få bakket under, og så se, om jeg kan få den kringlet ud for alle de biler, der står her. Uden at lade, det ser jo ikke ud som om, at det er verdens nemmeste opgave, fordi ham der i den grønne der, han måtte egentlig gerne flytte sig en lille bitte smule. Og så, fordi hvis jeg begynder at trække den skrå, så kommer jeg nok til at ramme den der. Nå, jeg er nødt til at se, om jeg ikke kan få den spændt på i det mindste. På en eller anden måde. Så er vi jo lige ved at bakke herind under. Jeg tror, det er der. Det prøver vi i hvert fald. Så skal vi om og se, om vi kan få den sat på. Fik jeg nogensinde tændt lys? Eller er der lys på lastbilen, så må ikke også, at der kommer det på traileren, når vi engang får den sat på. Det er også, den er også rigtig, rigtig lang. Det er den.
Så vi skal lige have den der skruet op. Sådan der. Så skal vi lige have de her slanger på. Jeg ved ikke, hvorfor jeg nogle gange kalder dem kabler, men det er det jo ikke. Det er jo i virkeligheden bare slanger. Men de kommer på der. Sådan der. Så er der lys på det hele, hele vejen ned. Det skal der jo gerne være. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg kommer ud herfra. Det tror jeg ikke. Den er jo faktisk lidt længere end normalen. Så jeg kan heller ikke lige komme herned bagved. Så er også ret tæt. Nå, vi må herop og se, hvad vi lige gør. Om ham der, han har tænkt sig at flytte hans organisk mælk for life. Jeg ved ikke lige, hvem ham Leif er, men det må være ham, der ejer mælkeproduktionen. Ja, hvis jeg prøver bare at ringe den rundt uden at bede ham der om at flytte, så må vi jo lige prøve at se, om det kan lade sig gøre på en eller anden måde. Vi vil i hvert fald lige have den der løsnet. Og have den sat i første lav, så prøver vi lige at se, om vi kan komme rundt om den der. Du er tæt. Du er ret tæt. Ja, det ser ikke ud til, at vi rammer. Hvad så, hvis vi kører lidt herover mod kantstenen? Og kringer den rundt, så kunne det jo være, at den værste der, den sådan nogenlunde vil opføre sig ligesom en herre måske, og komme med rundt alligevel. Det er faktisk ud som om, det lige nøjagtigt går. Uha, jeg troede ellers aldrig, jeg ville komme ud. Men det gjorde jeg. Så nu kan jeg jo egentlig gå ud og grine en lille smule af ham, der står herude. Som egentlig grinede rigtig meget af mig, fordi han troede, at det blev verdens sværeste opgave. Det var også ret svært, det var det. Så skal vi bare afsted med det her. Venstre hand i lysrød. Ja, det var lige en blanding af lyskryds og lysregulering. Hvad hedder det? Lysregulering, måske? Ej, det gør det ikke. Og det regner ikke mere, og det er også super, super dejligt. Så trækker vi afsted med vores første læs på vores helt nye Volvo. Som gerne skulle trække rigtig, rigtig godt. Det synes jeg egentlig, den gør. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange tons vi har på. Vi har 15, står der. Vi skal til Kiel, og her bliver det også ret svært at komme rundt. Fordi der lige står et skilt, der er midt i det hele. Det gik lige nøjagtigt, som det skulle. Så hvor vi hernede. Det er lidt noget andet at køre med de her store trailer, men jeg kan jo egentlig lige så godt begynde at vende mig til det. Fordi der er bare mange flere penge i at køre med dem, end det er at køre med små trailer. Og det vi kører med her, det er ikke fordi vi får så synderligt meget for det egentlig. Lige prøve at se, hvad får. Vi får 70.000. Det er ikke ret meget. Men det er egentlig heller ikke en ret lang tur, vi skal, så pris per kilometer er egentlig ret høj. Når vi lige kommer herop af på omkring 90. Så kan vi lige koble ud. Og sætte den på 90 i 6. høj. Det er rigtig rart, når man har de der høj og lav, man egentlig kun lige skal... Man klikker bare, når man kører i 6. lav, så klikker man op i højre, og så skal man egentlig bare koble ud, uden at røre gearstrang. Det er super rart, at man egentlig bare skal det. Men lige når man har sat den i 6. lav, så er det egentlig bare at klikke, når man har sluppet koblingen i lav gear. Så næste gang man skal et eller andet, så er det at trykke på koblingen, og så trykke på fartpiloten, så finder den 90 igen. Så det er godt. Vi har 3 km til Koldingø, og det er jo en rimelig stor sammenflætning, der ligger herovre. Og vejene, de kommer op fra Nordjylland af. Vejle Aarhus og længere deroppe af. Det kører jo en motorvej helt op fra Nordjylland af, og så faktisk nærmest... Ej, det lyder også så voldsomt at sige helt til Italien, men...
Men den kører ret langt dernedad. Man kan jo blive på motorvejen i... Og nu sker der et eller andet her. Jeg er nok nødt til lige at tage farten en lille bitte smule af. Der er sket en anden form for ulykke. Og så blev vi jo selvfølgelig lige ledet over Aarhus og Vejle i stedet for. Så kom vi til Vejle og vende, og nu kører vi faktisk lige syd for Kolding igen. Der var ingen grund til, at vi skulle alle sammen med helt derop og se, hvordan det så ud. Men 6. høj, 90 i timen. Vi har stadigvæk en smule brændstof i tanken. Vi har 742 liter, hvilket nok gør, at vi kan køre 1500 km måske. Den kører et par kilometer på literen, vil jeg gætte på. Så den kører med... De her 15-20 tons, måske 2,3 km på literen, men det er jo ikke... Jo, det giver mig et år derom, at den kan køre de der. Så kommer der lige noget mere her, vi er nødt til at holde og vente på. Det var da utroligt. Der var ingen varsel overhovedet, at der kom en ulykke her, så vi kan jo egentlig lige så godt bare trykke på vores... håndbremse og holde og vente. Og det kan jo godt gå hen til lang tid, men helikopteren den holder her der. Og så er der jo mulighed for lige snart den letter, at vi måske kan blive ledt ind om i krybesporet derovre. Det er i hvert fald mit store håb, så vi ikke skal holde her alt for lang tid, fordi så risikerer vi jo at komme for sent med vores last. Så er vi kommet videre, alle sammen. Og vi har Padborg lige herinde på vores venstre side. Så vi rammer snart den dansk-tyske grænse. Og lige syd for den, der ligger jo Kiel, som jamen det er en af de første... Når man kører med den her motorvej, så når man kommer til Tyskland, så er det vel en af de første byer, man egentlig møder. Man kan jo kende den på, at man kører over en flot bro. Man går hen over Kiel og kanalen, vil jeg gå ud fra, det er, man kører hen over. Nu rammer vi faktisk grænsen lige nøjagtigt hernede. Så nu håber vi ikke, at der kommer mere på vejen hernedad, som... gør, at vi skal holde stille, og vi skal alt muligt, fordi for 70.000 for den her læs her, hvis der så også oven i køben skal komme for sent, så er der ikke rigtig nogen penge i det. Nu kan jeg se, at de bremser henne foran. Han kan da vide, hvorfor de gør det. Det er fordi, at de ikke har lyst til at køre så stærkt ind i Tyskland, som... Nej, det kan være, at det er bare lysene på lastbilen, der er meget skarpere, end jeg lige havde forventet. Bil 89, der er vi om... Ganske få øjeblikke, fordi det tager ikke lang tid med 89. Ja, det tager jo nok en time i en lastbil, vil jeg gætte på. Vi kører som regel... Ja, mange lastbiler kører 89. 85. Det ved jeg, fordi når jeg selv kører motorvej i min personbil, så kører jeg 89. Hvad føles med lastbilerne? Jeg kører mange kilometer på motorvej, men det er kun 50 km hver vej på arbejde, og udover det kører jeg stort set ikke på motorvej. Hvis jeg skal til Kolding en dag hjemmefra, så har jeg 25 km på motorvej, og der synes jeg heller ikke, der er nogen grund til at køre alt for stærkt. Så det er kun, hvis jeg skal langt på motorvejen hjemme fra mig af, Aarhus, København måske. Italien har jeg været i, der kører jeg lidt mere end 89, fordi ellers kommer vi jo aldrig der afsted. Nu tror jeg faktisk, at det er broen nede ved Kielerkanalen, vi møder allerede nu. Turen her, den har ikke taget ret lang tid. Så skal vi ind, og så skal vi se, om vi kan få skaffet en tur med et læs, der måske giver en lille smule mere end det, vi har på nu. Det er ikke sikkert, vi kan det. Jeg kunne jo godt tænke mig at komme ud og køre med de helt store læs, men det kræver nok en lastbil, der er noget større. Så det kunne jo være, at jeg skulle en eller anden dag lige prøve at forhøre mig rundt om, hvis jeg fik en lastbil, der var større end den her, eller større end nogle af de andre, jeg har, fordi det er jo ikke de helt store, jeg har kørt med, så kunne det jo være, at der er nogen, der har lyst til at få fragtet en eller anden ret så stor fragt, så vi kan tjene en frygtelig masse penge. Det er da lige en dansk politibil. Tyskland. Nå, det kan jo være, at de tyske biler, de er magen til politibilerne i hvert fald. Det ved jeg faktisk ikke. Det kan jeg ikke umiddelbart huske. Det er længe siden, jeg har set en politibil i Tyskland. Jeg skal godt ikke siden, jeg har set en i Danmark, men ser dem er til på motorvejen. Ikke ret tit, men en gang imellem ser man dem.
Og nu er jeg spændt på, om Kiel det kommer lige her hen på højre hånd et eller andet sted. Det burde det gøre. Og vi kører nærmest i friløb, for jeg har sat fartpiloten på 90. Det er det så her, vi skal ind, eller skal vi vente? Der skulle vi nok have været ind. Nå, jeg tager lige en omvej. Jeg kan lige blive bag ved de lastbiler her, mens jeg ser, om jeg kan finde den rigtige vej. Det var da også... jeg kiggede altså ned på GPS'en dernede, men jeg synes ikke, at der så ud som om, at jeg skulle dreje der. Men det skulle jeg have gjort. Så er vi på rette vej igen. Det var noget af en omvej, vi lige skulle ud på der. Det var lidt træls. Nu har vi i hvert fald GPS'en stående på det rigtige. Det stod den så også på før, men jeg synes... jeg var ikke helt sikker, så derfor valgte jeg jo selvfølgelig at køre lige ud. Det skulle jeg nok ikke have gjort. Jeg er nok nødt til lige at sætte den ned i noget lavgear for at komme op af her, for jeg var nødt til at bremse ret langt ned og miste en masse moment af den bil. Jeg tror faktisk, jeg skal endnu længere ned i gear. Tredje lav, kan jeg nok vide, hvad der foregår. Vi bevæger os jo næsten ikke. Det kan ikke passe, jeg skal ned i anden. Jo, det er cool. Så fik den lige moment. Trækker vi den lige ud i gear. Ud i omdrejninger hedder det. Så kom vi op. Vi kan godt blinke ud, og så håbe ham der er bagved, han lever der, hvor han er. Sådan der. Men vejr, det er heldigvis blevet rigtig, rigtig godt. Solen den skinner, og der kommer ikke så meget sol herind til mig, kan jeg se. Fordi der sidder en fin solskærm derude foran. Jeg tror ikke, vi skal så frygtelig langt uden for byen, men uden for byen, det skal vi da, kan jeg se på det hele. Jeg ligger lige herude for enden af den vej her nærmest. Det er et industriområde, eller det er noget fodboldbane, der vi kan se derovre til højre og bag ved træerne. Lige trække herud, vi skal til venstre og ind på pladsen af han. Jeg tror, at det ligner noget industriområde deroppe til, op til højre selvfølgelig, ikke til venstre. Men det tror jeg ikke, det er. Jeg tror simpelthen, det er noget fodboldstadion. Det er de der kæmpe, kæmpe lamper, som de har sat op. Så de også i købet også kan se, hvor de skal rende henne. Så skal vi hen og den her parkeret. Jeg tror, vi tager den lige her, fordi vi er sådan nogenlunde dreven i, at der står kejler der, hvor vi skal holde. Hvor det er der, og så må vi lige ind og spørge, når vi lige har trukket håndbremsen. Sådan der. Så skal vi bare... Der er nogle porte. Vi prøver at tage en port herover. Og se, om vi ikke kan hamme. Det kan være, der er en dør længere hen. Det ved jeg faktisk ikke. Der er noget glasruder herhenne, eller noget glasfacade. Det kan være, at de ved derinde. Det kan være, at de har en tur. Det ved man aldrig. Der er jo heller ingen dør der. Det må der være om bagved den her lastbil, selvom... Ej, det kan ikke være hovedindgangen her om bagved alle de paller her. Det var det. Det var da spøjst, at de lige har lyst til at have det stående uden for deres flotte, flotte facade. Når jeg går ind og snakker med dem om det derovre, jeg skal sætte traileren, og så om de har en tur videre herfra, jeg lige kan få. Det var jo lige nøjagtigt der. Og de havde en tur, der skulle komme med en og hente en trailer til Ystad. Men hvis han ikke var kommet, inden jeg havde fået spændt af, så synes det da bare helt klart, at de vil ringe til ham og sige, at han ikke skulle komme og tage den. Og så får vi den i stedet for. Så det ville da være super, super dejligt, at vi lige kan få en tur til Sverige hernede fra Tyskland af. Det giver også en lille bitte smule penge i kasse, men ikke så mange. Jo, det giver 121.000. Nej, det kan jeg faktisk ikke engang huske. Det er jo lige meget. Vi piller... slangerne af, og så får vi skruet benene ned, og så skal vi hen og høre, om vi skal have en tur til Ystad. Så er jeg faktisk ved at bakke til, fordi hun kom spændende ud, da hun så, at jeg fik koblet af og spurgte ad, om jeg ikke ville tage den her fragt her og køre til Ystad med den. Så hun flugs ringe til ham den anden og fortælle, at han skal en anden sted hen. Det er sådan en hastesag, som ikke kunne vente. Så det var jo helt perfekt, at vi lige kom nu, sagde hun. Sådan der. Så skal vi jo have den koblet på. Og om siden ham. Og så tager vi lige benene til at starte med. Nu kan vi lige skrue ned. Der.
Eller ophedder det jo sådan set. Og så han og hans slanger der sat på. Og så er vi ved at være klar til at køre. Og de kommer på lige nøjagtigt. Ja, sådan der. Så kan vi egentlig godt hoppe ind. GPS'en er sat. Det er Ystad i Sverige, og vi skal op og sejle. Og så er det bare at gå ind, når vi kommer op og få nogle penge i kasse. Det var for øvrigt ikke 121.000. Det var 97.000, vi får for den tur her. Så har vi jo lavet omkring 165.000 i dag. Det er egentlig også fint. Men egentlig ikke nok til, hvad jeg egentlig gerne vil. Gen, for jeg vil jo gerne tjene endnu flere penge. Det vil man vel alle sammen gerne. Men må ikke, at der dukker nogle fragt op på et eller andet tidspunkt, der giver rigtig, rigtig meget. Så bliver der grøn. Så er det bare afsted. Fra 3. til 5. det kan den godt klare med den trailer her på. Det er mærket der lige med det samme. Der er overskud i Volvoen. Lige bortset fra, der er jo ved at hænge fast på motorvejsrampen lige før. Hvor jeg er jo helt ned i anden lav. Og sådan er det. Og brændstof, det har vi også på. Vi skulle gerne have nok til at køre deroppe i hvert fald. Vi skal lige ud i den anden bane, for nu skal vi dreje her i det her. Når det har tænkt sig at blive grønt, holder vi lige her og venter. Så bliver det grønt. Det kan være, vi kan følge ham der ned på. Det kan være, han skal ned på motorvejen også. Og han skal nok ikke til Ystad. Det ville være mystisk, hvis han også lige skulle det. Der er ellers en tank derinde, men jeg synes ikke, at vi mangler så meget brændstof, at det er nødvendigt at køre ind og tanke allerede nu. Lastbilen er jo helt ny. Vi kører ud af Kiel, og så kører vi over til, jeg tror vi skal sejle over fra Rostock. Sejler vi faktisk til Danmark. Jeg ved ikke, om der er nogen sejlruter, der går fra Rostock til Sverige. Det kan jeg jo lige prøve at tjekke, når jeg kommer derover, for jeg mener, det er Rostock, vi skal op til at sejle. Det ville jo være endnu nemmere, hvis det er det. Jeg tager turen jo altså selvfølgelig lang tid, men jeg skal da ikke køre så meget. Ellers så skal jeg jo køre helt ned fra, ja, hvad hedder det, Lolland og Falster og Sjælland, og så op igennem til Malmø, og så over til Ystad den vej. Så venter vi lige på den der. Den kom der. Ham foran, han har ikke fået tændt sit lys, kan jeg se. Det er der ingen, der har hernede. Jeg ved ikke, om det er blevet ved lov i Tyskland at køre med kørelys. Det er jo ikke sikkert, at det er det. Det ser mystisk ud, at der er ingen, der kører med lys på hernede. Jeg lagde faktisk ikke engang mærke til, om der var nogen, der gjorde det i Danmark. Og 6. Så rammer vi jo nok en motorvej. Ham der, han vælger på liggende derude. Det kan være, han kender vejen bedre end mig. Nej, nu kører han ind. Så er der Berlin-Rostock. 177 til Rostock. Jeg er næsten sikker på, at det er deroppe, vi skal op og sejle fra. Men det finder vi ud af, når vi kommer så langt. Nu vil jeg læne mig tilbage. Så vil jeg tage turen op til, hvor vi skal sejle. Og så ses vi, når vi er ved at være fremme.
så er vi ved at være i Østad. På en destination, og der ligger lige en tank derinde. Det kan være, vi kunne tage den, når vi skal afsted herfra igen. Åh, oh, det var forkert, det der jeg skulle have været lige ude. Det var først næste rundkørsel, jeg skulle have været. Det var fordi, jeg sad og koncentrerede mig om tanken over. Det skulle jeg nok ikke have gjort. Så tager vi lige en runde. Og tager næste rundkørsel i stedet for. Hvordan? Så er vi på rette vej. Det er også utroligt. Jeg er normalvis ret god til at køre forkert, men oven i købet kører forkert to gange på samme dag. Selvom den her gang, det var nok ikke så slemt. Og en til højre her. Og så får vi lige en rundkørsel med, og så skulle vi gerne møde vores destination. Faktisk mod Kristiansand, vi kører. Og det var ikke Rostock, vi skulle sejle fra. Det troede jeg, det var. Det var det ikke. Det var... Det kan jeg ikke huske, hvad det hedder. Nå, det er jo lige meget. Det kommer jeg måske i tanke om. Måske så gør jeg ikke. Men det kan man jo lige gå tilbage og kigge, hvis man er lidt nysgerrig på det. En rundkørsel. Rundt i den. Det her kører bilerne vist med lys på. Er det ikke det? Jo, det gør de. Ja, så skal man nok ikke køre med lys på i Tyskland. Eftersom der ikke rigtig var nogen, der gjorde det. Det er mit bud i hvert fald. Vi herind kan nok vide, at det var ikke her. Over på den anden side, der ligger der lige indkøbscenter. Nej, vi skal herind. Ja, det kan godt blive lidt svært. Det er ikke dernede, vi skal. Sikke et rod. Er det så herovre? Det er jeg nok nødt til lige at gå ud og undersøge, hvor det egentlig er henne. Fordi det fik jeg jo ikke lige tjekket. Det er nok hernede. Prøv lige at køre hernede. Så må der være et eller andet her. Det er der. Jeg ved, om der er nogen. Der var ingen dør, der er henne. Og jeg er nødt til lige at skal ud og høre, om det er her. Det var lige nøjagtigt her. Nu har jeg lige fået vendt lastbilen, for nu skal vi se, om vi kan få bakket derom. Det var jo noget lignende sted, vi bakket om med et tog for ikke så længe siden. Den her, den er lidt nemmere. Håber jeg. Jeg vil hellere snart begynde at rette op, fordi de der hjul henne bagpå, der drejer på traileren, der, de er faktisk ret meget med til at gøre det lidt nemmere, men samtidig lidt sværere. Sådan der. Jeg tror faktisk, at det er her. Så får vi lige håndbremsen trukken. Sådan. Og om at have koblet fra. Og så har vi 97.000. mere i banken i vores bestræbelse på at få købt den ret så stor lastbil. Jeg får skruet benene ned og får pillet slangerne af, og så skal jeg ind og hente mine penge. Og de kommer lige nøjagtigt ned. Sådan der. Så fik jeg dem ned, og så skal jeg lige om at have fundet et sted, hvor jeg kan gå ind og fortælle, at nu har jeg sat lasten. Det kan være, det er indgang til butikken, jeg skal om til. Jeg ved ikke lige, hvor god en idé det er at køre hen foran butikken med lastbilen, men det gør jeg i hvert fald lige. Vi kan jo egentlig bare lige sætte bilen her. Vi drejer op her. Og holder der. Sådan der. Så skal jeg hen til den her butik her. Jeg ved ikke engang, hvad de sælger herinde, men der står der nogle indkøbsvogne. Men nu skal jeg ind og hente min 97.000, og så må vi se, hvor mange penge vi kommer op på. Det kan vi jo lige prøve at kigge på, når vi kommer herhen i lastbilen igen. Nu kan jeg lige åbne min route advisor, og den slader lige med det samme, så det er super dejligt at have den lige ved hånden. Sådan der, og route advisoren den siger, at vi har 497.485. Der er ingen leveringer lige nu. Det behøver der ikke at være. Fordi vi når ikke mere. Vi skal have fundet et sted, hvor vi kan holde.
så skal vi ind og have let efter en ny tur. Jeg tror egentlig, hvis jeg drejer til venstre her. Så vi lige sætter den op i høj gear, for jeg kommer måske lige ud foran nogen der. Jeg kører hen på tanken, og så må vi prøve at se, om jeg kan få lov at holde der og gå Route Advisor'en igennem for at se, om der er nogle ture, vi kan tage. Og så kan jeg også lige tanke, når jeg nu alligevel er der. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.